Jeg hedder... Jeg hedder Alona Vibe. Jeg er 27 år. Har boet i København de sidste 6 år. Kommer oprindeligt fra Næstved. Jeg har de sidste 2 år gået på IT-universitetet. Og jeg har læst en kandidat i digital innovation og ledelse. De sidste 2-3 år har jeg arbejdet som fotograf. Og er for nylig blevet ansat af en strategisk konsulentvirksomhed, som arbejder med forretningsudvikling for store internationale brands. Jamen, jeg startede sådan min fotografrejse startede med, at jeg begyndte at bruge Instagram. Startede med de der klassiske sådan grimme selfies af en og sådan noget. Og så lige pludselig så gik det op for mig, at man kunne bruge det på en strategisk måde. Jeg mødtes med nogle københavnske sådan, fotografer, og så gik vi bare tur ude i gaderne og tog billeder af ting, som jeg ikke rigtig havde tænkt, at man kunne tage billeder af før. For mig har det altid været vigtigt sådan, at kunne fortælle en historie med de billeder, jeg lægger op. Jeg synes, at billeder kan sagtens stå alene selv, men de bliver endnu stærkere ved, at man har noget på hjertet, man gerne vil fortælle. Og det er meget... Mange kunne måske sige, at det er personligt, eller sådan meget personligt, det jeg lægger op, men for mig er det egentlig bare historiefortælling. Og sådan. Jeg finder inspiration fra alle mulige forskellige steder. Det er helt klassisk sådan fra sociale medier selvfølgelig, fordi at folk laver det vildeste indhold nu til dags. Og derudover, så for mig har det været helt vildt vigtigt at rejse og se ting, som er anderledes end det, man vokser op i. Så er der også bare det fakt, at jeg er fra Næstved af, en lille by i Sydsjælland, hvor man var nødt til at skabe sin egen ting, fordi at vi ikke havde alt, som sådan hovedstaden havde. Og det er intet mindre end Danmarks hiphop-hovedstad. Jeg tror, i et liv, hvor der sker rigtig mange ting, at man bor i en by som København, og jeg har... et studie, hvor jeg har en type sådan hat på, og så har jeg et fuldtidsarbejde, som, hvor jeg er en anden, og så er fotodelen, hvor jeg er selvstændig. Jeg tror bare, nogle gange, eller sådan, ofte har jeg brug for at komme hjem igen. Hjem til Næstved, hjem til markerne, hvor mine forældre bor, og sådan være under åben himmel, og der ikke er larm, og... Jeg tror helt klart også, at jeg finder inspiration der i stilheden. Jeg har altid set mig selv lidt som sådan en multipotentialist, som gerne har ville kunne alle mulige forskellige ting, fordi jeg synes, det er fedt at kunne se et fænomen eller sådan fra mange forskellige sider af. Derfor har jeg gået på ITU, derfor har jeg taget billeder ved siden af, og derfor har jeg startet i et fuldtidsjob. Der er mange, der spørger mig, om jeg ikke skal gå fuldtid på freelance-delen med foto. Jeg er et sted i mit liv, hvor jeg har brug for at blive udfordret af andres hjerner og idéer. Og jeg tror på, at man kan skabe noget, som er sådan endnu større, når man er sammen, end når man er helt alene. Men der er ingen tvivl om, at jeg synes, det er svært at ikke være min egen chef altid. Jeg har altid været... fascineret af aspektet af tid. Jeg synes, det er... Jeg kan huske, da jeg var lille, der var enormt bange for, at tiden gik. Og jeg ville gerne stoppe tiden. Og det er ikke, fordi jeg er bange for at blive gammel. Det handler om, at der er så meget, man gerne vil nå og gerne vil opleve i livet. Og jeg tror, det der med at tage billeder, det, for mig er det en måde at fastholde et lille øjeblik på en følelse af noget tid i et billede. Det er et åndehul, og det giver mig tid til fordybelse og at tage billeder. Og jeg tror, en stor del af det der med at være fotograf, det handler om at connecte med mennesker mere, end det handler om at være super god til at redigere billeder, fordi det kan man gøre med filtre nu til dags osv. Men det der med at fange en følelse og en nerve i, når man skyder et menneske, det handler om at connecte. Og det kan være sindssygt svært, fordi når man står der og kigger igennem sådan viewfinderen, altså man har et kæmpe kamera foran ansigtet, sådan, så der, det handler om at
gøre folk trygge. Jeg ville ikke være nogen steder med fotodelen, hvis det ikke var for andre mennesker. Jeg har lært af de bedste mennesker, og det er enormt vigtigt at være nice to people, at være gode ved hinanden, og i fotograflivet er det enormt vigtigt at bruge sit netværk og bygge hinanden op, i stedet for at konkurrere imellem, vil jeg sige. For mig, ja. Jeg tror faktisk bare, det var det. Egentlig, fordi jeg synes, en ting er, at jeg synes, der eksisterer en grim tendens til, at folk er nederen over for hinanden. Og den anden ting er, at jeg vil aldrig nogensinde få noget job, hvis ikke det var for andre mennesker.